Drabsforsøget skete ved den islamkritiske formand for Trykkefrihedsselskabet, Lars Hedegaards hjem på Frederiksberg. Jeg har svært ved at se det som andet end et politisk attentat. For så vidt at dem, der har angrebet ham, er rabiale muslimer, der ønsker, at han skal af med knoppen, så er der da indlysende en sammenhæng. Og den har altså at gøre med Lars Hedegaards ord, hans voldelige ord. Altså jeg betragter islam som den største trussel mod vores frihed i dag. Lars Hedegaard, jeg er meget uenig med dig, men du er ikke racist. Du er bare helt gal afmarsseret. Det, som jeg godt vil have frem, det er, at hvis vi vil forstå, hvad der sker i samfundet, så må vi erkende, at det brutale ord kan virke lige så stærkt som den brutale fysiske voldshandling. Har hans kritikere ret i, at hans retorik er både ekstrem og voldelig? Jeg synes, at der, hvor man kan begynde at tage en diskussion, det er i det omfang, du formoder ting om Lars Hedegaards motiver. De kan være rimelige, eller de kan være urimelige, men jeg er ikke klog på, hvad de er, fordi jeg gider ikke lytte nok til ham til at gennemskue, hvad de motiver er. Og ikke bedre at begynde at lytte til, hvad folk faktisk prøver at sige, i stedet for at hænge dem ud som fredløse, som man kan behandle efter forgodtbefindende. Kunne det ikke tænkes, at dem, der i de seneste år har advaret mod masseindvandring af mennesker, der ikke kan eller er nødvendigt til vores samfund, faktisk mere en dyb bekymring for, hvordan det skal gå med Danmark og med vores børn? Kunne det ikke tænkes, at dem, der advarer mod den truende islamisering, faktisk er bange for islamiseringen, fordi vi har set, hvordan det er gået overalt, hvor islam er taget frem. At de er bange for, at vi kan miste den dyrebareste frihedsret, vi har, nemlig ytringsfrihed. Når den er sagt, får vi den sandsynligvis aldrig tilbage. He's done it again. He's done it again.